ormen på sin bopæl på basen. Jeg har sørget for, at han er under observation. Jeg går straks over og undersøger Banners bopæl. Over. Udmærket 4-3. Dette er nummer 1. Slut. Han ikke er med. Han... Til chaufføren. Nej, det kører selv og alene. Bliver herren borte i længere? Hun kræver action, det er det samme hver eneste dag. Største forsikringsselskaber overvejer efter lørdagens... Det er død, så hvor det? Jeg ved ikke, at man bliver udødelig, fordi man handler med sæbe og guldskrubber.